Jeg kigger meget ind af på mig selv, fordi altså, nu er jeg meget ung, så jeg skriver om det, jeg har oplevet indtil videre. Nogle gange synes jeg også, det er sjovt at prøve at sætte et scenarie op, eller en situation, eller et eller andet, som jeg måske kunne se mig selv blive fanget i senere hen i mit liv, eller opleve. Og så skriver jeg meget om selvfølgelig kærlighed, for det er noget af det, som jeg ligesom har prøvet mest af i mit liv. Jeg har også nogle personlige ting, som jeg også kommer til at skrive om mere i fremtiden, men jeg vil gerne ligesom udvikle mig lidt mere som sangskriver før, så jeg føler, at jeg kan skrive det på en ordentlig måde og udtrykke mig på en ordentlig måde. Ligesom for eksempel en, som er en meget stor inspiration for mig i forhold til sangskrivning også. Også med musik, Ed Sheeran, som altså har den der helt... Han forstår bare ligesom at få det ned på skrift, som alle mennesker ligesom har prøvet at føle for. Og det er også derfor, at hans sange de bliver så fucking store, og de rammer så dybt. Altså man kan jo se bare på det seneste album, han har smidt ud. Da jeg hørte det, man kan stå for at have en fest bare på sit eget værelse, bare altså sig selv. Og så kan man stå og græde og alt muligt til de sange der. Så ja, når jeg skriver sange, så tager jeg meget sådan inspiration fra ham og prøver at finde måder på at skrive tingene så enkelt som muligt, men stadig som folk forstår det. Og sådan det ligesom ja, rammer ind der, hvor man gerne vil have det til at ramme ind. Og for eksempel den personlige ting, som jeg gerne tænker på at skrive om, eller som jeg skal skrive om på et tidspunkt. Jeg føler bare ikke helt klar til at skrive sang endnu. Det er med min far. Jeg kender ikke min far. Har aldrig mødt mand. Jeg ved, han... Jeg tror, jeg har to eller tre halvsøskende, som jeg heller ikke har mødt. Så ja, det er en lang historie om, hvorfor tingene ikke lige gik sådan der. Men den kunne jeg godt tænke mig at skrive på et tidspunkt. Altså, jeg har ikke lige fundet ud af, hvilken vinkel jeg skal køre ind på det nu. Men jeg skal gøre det positivt, fordi det rører mig ikke så meget mere. Det har rørt mig meget engang, da jeg var mindre. Men lige nu så betyder det sgu egentlig ikke så meget for mig. Jeg vil mere gerne... Jeg tror, hvis jeg nogensinde skulle opsøge den side af familien, så skulle det være for at se mine ligesom halvsøskende. Så ja. Og så vil jeg også gerne rigtig gerne skrive en sang til min mor, fordi jeg er opvokset alene med min mor og så min... Ja, lillebror. Jeg ser ham som fuldblods, men der er vi selvfølgelig ikke, jeg er ikke samme far. For hun har fandme klaret det godt. Så den sang, den ligger også i baghovedet. Så ja. Det er ligesom de ting, jeg tager inspiration fra, når jeg sætter mig ned og beslutter mig for at skrive en sang. Og så er det også de andre ting, så hvor det bare, du sidder på din guitar, og du jammer et eller andet. Og så kommer du med en eller anden fed linje og tænker, okay, det kører vi faktisk lige videre på. Så har man selvfølgelig sin telefon liggende, så der er optaget på memoer, så man ikke glemmer det. Fordi det værste, der kan ske, det er, hvis du kommer med en eller anden fed melodi, og så du bare jammer videre, og så tænker du, hvad fanden var det nu egentlig, jeg gjorde der, og så du ikke har den. Så det gør jeg også altid, når jeg sidder og skal skrive en ny sang, så har jeg altid min telefon. Så I kan faktisk prøve at høre, hvordan det foregår, hvis I har lyst til det. Den her, den lavede vi faktisk i London her. Det var startet som en memo op på mit værelse for 2,5 uge siden, før vi tog afsted. Run Wild. Bare så høre lidt. Ja, jeg tror ikke, man må afsløre så meget, men du ved, så sidder man der, og så jammer bare lidt på gitaren. Så ja. Nu var jeg på YouTube her for nogle... ja, det er lidt lang tid siden nu, men det var der, hvor The Weeknds video til Party Monster kom ud. Sang, som er på hans nye album. Som er mega fed. De har bare taget sådan en rigtig 80's vibe. Rigtig old school ting derpå. Og det synes jeg fandme er fedt. Det kan et eller andet. Også fordi, at han er meget... Jeg tror også, han tager meget inspiration for det. På hans nye musik også. Og det er også noget, jeg synes er mega, mega, mega fedt. Han er også en af de artister, som jeg også... Altså, som jeg kigger meget på og tager meget inspiration fra. Man kan sige... Det musik, jeg laver, det er meget sådan en blanding af lidt forskellige ting, for jeg har lidt den filosofi om, i hvert fald, altså, bare det, at jeg, sådan som jeg har det, det er, at jeg vil ikke ligesom begrænse mig. Jeg laver lidt det musik, jeg synes, er det for mig lige i det øjeblik der. Så Party Monster. For at se, det starter bare med alt det, de forskellige farver og... Wow! Så kan folk grine lidt af det. Men ja.
Også bare det der råhed. Der er ikke nogen rigtige farver på. Der er kun de der nuancer af rød og blå og grøn og alle de farver her. Og man får aldrig ligesom det der billede, hvor man kan se detaljer og sådan noget. Det er altså mega sløret og ligesom... Altså, nu har jeg ikke selv været på drugs, vel, men jeg kunne forestille mig, at det var sådan, det var. Men ja, mega, mega fed video. Og så har jeg også en anden video, men den er desværre ikke på YouTube. Det er med Frank Ocean. Jeg tror, den hed. Nikes. Mega fed video også. Den har vi også taget inspiration fra til min musikvideo til Ocean View, min første single. Så ja. Det er lidt den stil, vi prøver at køre. Lidt mystik og lidt råt. Og sådan det ikke bliver bare det der cliché-pop-ting. Fordi jeg laver pop, blandet med lidt R&B og funk. Og man kommer også til at... Ligesom i fremtiden, nu har vi lige lavet fået tre sange i kassen i London, som er lidt mørke, sådan lidt dark pop-agtig. Så jeg glæder mig til, at I kan høre det, og kommer til at udgive i fremtiden.